Vi går videre med opstandelsen. Efter at Maria Magdalene møder Jesus, gør han også tvivleren Thomas sit selskab. Nu fortæller præsten i Jetsmark Kirke om Emmausvandringen. Jesus viser sig for 2 disciple, der er på vandring af en eller anden grund, det siger historien ikke, men de er på vej fra Jerusalem og ned til Emmaus, som ligger ikke så frygtelig langt derfra, men de er gående, og ligesom Maria Magdalene, så når man er i sorg, så er man lidt uopmærksom. Man ser ned i jorden, og man har tårer i øjnene, så man ser ikke så godt. Og de her 2 stakkels disciple går bedrøvede, fordi det er søndag efter langfredag. De går bedrøvede ned af vejen fra Jerusalem, og mærker så godt, at der kommer en fremmed og følges med dem. Og de kigger ikke rigtig op, men han spørger dem, hvorfor er I så bedrøvede? Og så undrer de sig, fordi alle i Jerusalem er jo klar over, hvad der lige er sket. Ved du ikke, hvad der lige er sket? Vores Herre, som vi havde håbet, var den, der skulle komme og forløse Israel, at han er blevet korsfæstet. Og så begynder den her fremmede minsanden at snakke med dem om det, og prøve at forklare dem, at jamen, måske skulle det gå sådan med Messias, når han kom. Og han citerer fra profeterne om, at sådan skulle det vel måske i virkeligheden gå. At det passer godt nok ind i billedet. Og de føler sig lettet og trøstet ved det. Så da de kommer til Emmaus, så inviterer de ham indenfor til aftensmad, den her fremmede følgesvend, fordi de har været glade for at snakke med ham. Og det ved vi også psykologisk, at det er jo en god idé, når man er i sorg, at man får det ud. Man får lejlighed til at fortælle det, og man snakker med en udenforstående om det. Og han tager imod invitationen, og det er så det næste billede, vi skal kigge på. Men inden vi gør det, så vil jeg lige tage den anden ting, som er interessant, nemlig at de ser jo mærkelige ud, Jesus og de 2 disciple. For jamen, de har nogle sjove, halvlange kjortler, og de har nogle mærkelige hatte på. Og det er altså anderledes end på alle de andre billeder. På alle andre billeder ser Jesus og disciplene ud, som de nu er blevet malet på de her billeder med lange kjortler og uden sådan en mærkelig hat. Af en eller anden grund, så er det igen kommet op i maleren, at han vil vise sin historiske viden. Ikke om Jesu tid, men om det her mærkelige fænomen jøder. Så må vi lige huske på, at i 1474, der fandtes der ikke én jøde i Danmark. Så det var mærkeligt med jøder. Men man har hørt om, at i Tyskland og andre europæiske lande, der var der ghettoer af jøder, som havde fået lov til at slå sig ned i en by. De skulle så bare adskille sig fra andre mennesker, så man kunne se, hvem der var de farlige jøder. Og de fik så, ved vi også godt, det var kun bestemte erhverv, de måtte forsørge sig ved, fordi de skulle nødt til at arbejde fra vi andre, men de fik dog lov til at være der. Og der havde man godt hørt heroppe i Danmark, at de jøder dernede i Europa, de var anderledes klædt end vi andre. De havde sådan en bowlerhat. Og sandsynligvis også de der halvlange kjortler, som ser lidt sjove ud. Så altså, for ligesom at vise noget samfundsbevidsthed og noget viden, så har maleren på det ene billede, eller på de 2 billeder, som handler om Emmaus-historien, vist, at ja, vi ved godt, at jøder, de er iblandt os her i Europa, og de er klædt sådan der. Og Jesus var jo jøde, det ved vi jo godt. En anden ting er så, at man jo også viser,
at det er Jesus ved, at han har bare fødder, så man kan se navlegabene. Men vi skal til videre og ind og se, hvordan det går, da de så har fået inviteret den her fremmede indenfor til aftensmad.